Og det her, det er godt nok skolen på BMX'er. Det her, det er lektion 1. Manuel. Nå. Ja, vi prøver lige igen. Ja, det her, det er BMX-skole, lektion 1. Og det er Manuel. Nå ja, men vi prøver lige en gang til. Fordi det her, det er BMX-skole. Og det her, det er lektion 1 i Manuel. Nu skal vi lave Manuel. Så vi prøver lige en gang til. Ja. Det er Manuel, vi skal lave nu. Det var lige godt utroligt, som det blæser herinde. Det kan vi ikke gøre for. Men vi skal også lære at lave manuel i dag. Ja, men det var så ikke lige det, der skulle ske, men det kan vi jo så ikke gøre noget ved. Men det var altså manuel, vi skulle lære, så det her, det er så manuel. Og nu skal jeg med, hvis jeg gør det. Hello, Dennis. Hello, Dennis. Hello, Dennis. Hello, Dennis.